Hej alle sammen og velkommen til vores første gang tag. Den her tag den går ud på, at vi forklarer vores første gang af alting. Det kunne være vores første bil, vores første tweet, vores første job. Alle de der ting. Jeg synes bare, vi skal starte. Er du klar? Jeg er klar. Nummer 1 går på vores første tweet. Som sådan så har mig og min far brugt Twitter før, men vi gik fra det, fordi at vi føler, at det eneste, man sådan kan lave med Twitter, det er bare at skrive status, og hvilket er lidt kedeligt. Og efter at Facebook også fik det der hashtag-tegn, så dræbte Twitter lidt, så vi bruger ikke rigtig Twitter mere. Og I skal ikke prøve at søge efter os, fordi jeg har slettet begge vores profiler. Nummer 2 går på vores første YouTube-video. Kan du huske vores allerførste YouTube-video, vi lavede for, jeg tror, det var 4 år siden? Ja, yeah, og okay. Det var dengang, jeg skulle putte dig over ind i svinget og... Nej, vi lavede ikke sådan en video. Nå, okay. Det var den gang vi filmede, hvad vi havde købt nede ved nærkøbsforhandleren. Du ved, ja, du havde bare købt mad. Det var bare sådan nogle ringe vlogs, vi lavede den gang, vi bare filmede, hvad vi købte nede ved forhandleren. Hvor mange år siden? Det var 4 år siden. Nummer 3 er den allerførste person, du subscribede til på YouTube. Den første person, vi subscribede til, det var Ray William Johnson. Ray William Johnson er en amerikansk YouTuber, der laver sjov med kendte videoer. Det er lidt derfra, jeg har min idé til kendte vlogger, hvor jeg bare laver sjov med personer i stedet for. Det her, William? Ray William Johnson. Well, William Johnson. Ja. Det er også et svært navn. Nummer 4, den går på, hvad var vores første... Nummer 4, den går på vores første Facebook-profilbillede. Det første profilbillede, min far havde, det er, hvor han står med sådan en kurv, der hvor det vasketøjet plejer at skulle være i, og så var det gået i stykker, og det var han lidt irriteret over, fordi så havde han ikke nogen steder at kunne efterlade tøj. Mit første profilbillede, det er, hvor jeg prøver at være sjov, ligesom jeg altid gør, hvor jeg holder sådan en telefon op til mit ansigt, og ligner, jeg ved ikke, hvad fanden jeg ligner. Nummer 5, det er, taler du stadigvæk med dit første crush? Hvis jeg siger ja til det, så dræber min kæreste mig, så... nej, det gør jeg ikke. Taler du stadigvæk med din første crush? Ja! Yeah. Go. Det er dig! Nå, ej, hvor du sidder... Jo! Nå... Men så, han kommer først. Altid. Husk det! Husk det! Nummer 6 er din første alkoholiske drink. Første gang jeg var ude at drikke, det var sammen med Anders Akimeller i England. Og det første jeg fik at drikke, det ved jeg faktisk ikke, det kan jeg ikke huske. Er du... hvad sker der her? Hvad var dit første alkoholiske drik? Jeg drikker ikke rigtig. Det ved jeg godt. Jeg ved, og vores seer ved, at du drikker mange gange i vores videoer. Kun cola. Ja, det skal du se. Nummer 7 er vores første job. Det første job, jeg havde, det var at gå med aviser. Jeg var avisdreng, og det var fandme lækkert at komme ud i noget orkan og lidt regn her og der. Der er sgu ikke noget bedre. Hvad var dit første job, far? Mælkemand. Har du været mælkemand? Ja, jeg er mælkemand. Nummer 8 er, hvad var din første bil? Altså, jeg har ikke haft bil endnu. Jeg prøver stadigvæk at tage kørekort. Jeg har forsøgt at tage ind i England, men tiden løb desværre ud, fordi vi skulle flytte til Danmark. Men lidt kan jeg da godt køre, altså. I kan sagtens betro jeres liv med mig, hvis jeg skulle køre. Men hvad var din første bil? Det var sådan en Morris Marina. Det er sådan, hvor du skal, når du skal starte bilen, skal. Har du nogensinde styrtet i din bil? Ja. Yeah. Indtil hvad? Ex-kone? Nej. Wow! Wow! Var det ikke noget med, at du kørte igennem en rundkørsel engang? Drivhus. Et drivhus også? Ja, yeah, det var sådan en gammel dame. Noget en gammel dame? Ja, ja, ja. Det er lige bare, hun er væk. Hun er væk? Wow! Okay. Men var det ikke noget med, at du kørte igennem en rundkørsel engang, fordi at der var vådt, at du ikke nåede at bremse? Ja. Det var vådt. Vådt? Ja. Det var vådt. Ja, det har vi fået sagt. Og det var meget vådt. Nå, nu kæft. Og det hele, det var helt vådt. Og så, dengang jeg kom på vejen... Så var det vådt. Det var vådt. Og jeg kan tænke på... Jeg tænkte faktisk, det var vådt. Det var vådt. Men det, der skete i hvert fald, det var... Helt vådt. Og nu kæft. Det der skete i hvert fald, det var, at politiet kom frem, fordi at min far var sådan kørt halvt igennem rundkørslen, fordi han ikke kunne nå at bremse. Og så spurgte de ham, hvad laver du her? Og så sidder du bare derinde. Jeg kunne ikke finde et sted at parkere for helvede. Nemlig! Nummer 9! Hvem var den første, der skrev til dig i dag? Det var min kæreste. Hun er jo så dejlig til at skrive. Selvfølgelig! Det er altid din kæreste, Christian. Siger du, at jeg ikke har andre venner, der kan skrive til mig? Sorry! Hvem var den første, der skrev til dig? Du er dig. Var det mig? Ja, SMS. Nummer 10 er, hvem var den første, du tænkte på i morges? Altså, jeg skal jo selvfølgelig sige min kæreste, ellers bliver hun selvfølgelig sur på mig. Hvad laver du? Det var dig. Var det mig? Oh shit. Hvad med din kone?
Oh, hen. Nummer 11 er, hvem var din første lærer? Jeg kan huske, at den første lærer, jeg havde i 0. klasse, hun hed Ellen. Det er utroligt, jeg overhovedet huske det. Kan du huske, om din første lærer var, når du nu er 54? Hun er sådan blondie. Blondie? Ja. Det hedder blondine. Og blondine. Blondine, det hedder blondine. Blondine. Hvad hedder på dansk? Det er det, det hedder på dansk. Det er sådan en ung dame. Blondie. Blondie? Fuck! Og så hun har sådan en kæmpe jak. Nummer 12 er, hvor fløj du hen til for første gang? Første gang jeg var ude at flyve, det var til England, fordi jeg er jo halv engelsk, og jeg har meget familie hen i England, som jeg var hen og se. Den første gang, det var Malta. Det er fordi min fader, de kom fra Malta. Nummer 13 er, hvem var din første bedste ven, og snakker du stadig med ham? Min allerførste bedste ven, jeg havde faktisk mange på samme tid, men jeg har faktisk en fra 0. klasse, som jeg stadigvæk snakker med, som hedder Lasse. Jeg gik til bowling med ham i 6 år og ser ham samtidig stadigvæk. Hvem var din første bedste ven, og har du stadigvæk kontakt med ham? I min venstre hånd. Så bruger du din venstre hånd til. Jeg tror godt, jeg ved, hvad du bruger din venstre hånd til. Nummer 14 er, hvor var din første sleepover? Sleepover, det vil sige, hvor var det første gang, du sov med nogle venner hen? Jeg kan huske, første gang, jeg sov med nogle venner, det var to drenge. Og der fik jeg at vide, at jeg gik i søvne med en barnevogn om natten lige pludselig. Jeg ved ikke lige, hvad fanden. Hvor havde du sleepover første gang? Vande, jeg har ikke så mange vande. Men det var i 70'er. Ja, men hvor? Hvor? Ja, det kan jeg spørge mig. Åh, det var ikke fod, hvor jeg ligger. Jeg har stress. Det var ikke bare opbygget. Nej! Nummer 15 er, hvad var det første, du gjorde, da du vågnede i morges? Christian, jeg kan ikke sige, at jeg er en bro. Nu skal jeg igen selvfølgelig sige, fordi jeg har en kæreste, at Lise, jeg tænkte på dig i morges. Selvfølgelig gjorde jeg det. Gjorde jeg altså. Hvad var det første, du tænkte på i morges? Det var dengang... Regninger! Det var dengang... Dengang? Det var sgu da i morges. Den første ting, jeg tænkte på, var at sige, good morning! Nummer 16 er, hvad var den første... Hold kæft, Christian. 16? Hvor mange er tilbage? Vi er næsten færdige. Nummer 16 er, hvad var den første koncert, du tog til? Jeg kan huske, den første koncert, jeg tog til, det var Cream, som faktisk har lavet den der I'm a Little Fish, som de bruger til Hjælp, jeg er en fisk. Vi er færdige! Kom nu, det er din tur! Hvad var den første koncert, du tog til? Det var Queen, 71, i London. Nummer 17 er, første gang du brækkede nogle knogler. Jeg kan huske, der var sådan en legetøjs... Et legetøjstårn, som man skulle klatre op af i skolen. Og der faldt jeg så ned indenfra, da jeg var på vej op af trappen. Stigen hedder det. Og så faldt jeg så 2 meter, du ved, fra luften af. Og så stod jeg min ryg virkelig hårdt. Jeg tror ikke, jeg brækkede noget, men jeg kunne i hvert fald næsten ikke få luft. Det var ikke særlig behageligt. Har du nogensinde brækket nogle knogler før? Jeg ved, at jeg ikke er klar over. Men hvad er knogler? Det er sådan nogen, du ved, du har i kroppen. Det tror jeg var luft, tror jeg ikke. Jeg har alle knoblære, kan jeg sige. Og knoblære. Knoblære. Det er kugler. Nummer 18 er din første piercing. Jeg har ikke nogen piercing. Jeg har heller ikke tænkt mig at få nogen piercing. Jeg er sådan meget med, at man skal holde sig selv naturlig. Du har ikke nogen tatovering, men overvejer du at få en? Jeg har ingen, Christian. Hvorhen? En noms. Vil du gerne sige den? Nej. Nummer 19 er det første fremmede land, du tog til. Nu er det sådan... Okay, det er bare et hotel. Nummer 19 er det første land, du tog til. Nummer 19 er det første fremmede land, du tog til. Nummer 19 er det første fremmede land, du tog til. Nummer 19 er det første fremmede land, du tog til. Første land, jeg tog til. Det var Sverige. Hvor var det første fremmede land, du tog til? Tog til
Dæmmer. Det var Danmark, da han ligesom mødte min mor i England, og så skulle de jo have mig i Danmark. Yeah. Nummer 20 er, hvad er den første film, du kan huske, du har set? Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det er for en film, jeg har set først, fordi jeg ved ikke... Hvad er der med dig? Hold nu op! Jeg har ikke sagt, du tog til. Jeg ved ikke med jer, men jeg gider ikke mere. Jeg er en filmelsker, så jeg har set så mange film, at jeg ikke kan huske, hvad den første var. Film, det var John Wayne. Nummer 21 er din første tilbageholdelse. Jeg kan huske første gang, jeg blev tilbageholdt af politiet. Det var efter, jeg havde været til premieren på Harry Potter 4. Så cyklede jeg uden lys. Sent om aftenen, og jeg blev politiet virkelig sur på mig. Det var i 71. Det er fordi, jeg skulle køre med en bror i 2000, og jeg var 11 år. Var du 11 år? Ja, dengang jeg kørte bil. Og så stopper de bilen, og så ser de... Så står de politiet. Og så ser de jo også din bror, der sådan bløder fra hovedet. Yeah. Så de tager ham på hospitalet, og så tager de dig på politistationen, eller hvad? Nej. Jeg går ikke. Han siger... Nummer 22 er, hvad var den første sport, du gik til? Som jeg nævnte tidligere, så gik jeg jo til bowling med min gode ven Lasse. Jeg kan huske, dengang jeg gik til bowling, der tabte jeg en gang bowlingkuglen over min fod. Det går pisse næs. Hvad var den første sport, du gik til? Er jo som ballerina. Nummer 23 er, hvad er det første, du gør, når du kommer hjem? Det første, jeg gør, når jeg kommer hjem, det er, at jeg går hen og tænder computeren. Har du kæft, det kigge, hvad laver du måske, når du kommer hjem? Jeg kommer til min kæreste, og så er jeg, det er sex igen. Nummer 24 er, hvad var dit første ord? Jeg tror, mit første ord, det var mere! Hvad var dit første ord? Det var... Fuck you, you bastard! Nummer 25 er, I can't remember. Fjold! Nummer 25 er, hvad var dit første kæledyr? Jeg kan huske, mit første kæledyr, det var en hund, der hed Max. Altså, min, det var en rot. En rot? Nej, en rottweiler. Nummer 26 er, hvad var det første Instagram-billede? Det første billede, jeg lagde på Instagram, den der pear, det er sådan en ting, der er ude i havet i England, i Brighton. Det første billede, min far havde på sin Instagram, det er det billede der, hvor du har sådan med din lille tillebjørne-hund-ting. Den allersidste, nummer 27, det er, hvad var det for en sang, du lyttede til her i morges, da du vågnede? Jeg lytter aldrig til musik, når jeg vågner op. Jeg har sgu ikke kraften til at gå ind til stereoanlæg. Lytter du til musik om morgenen? Det er den der, den hedder motion, hvor de laver sådan lidt. Det var alt, jeg lige havde for denne gang. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen, og I også måske gerne vil have flere tags i fremtiden. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like. I må også gerne kommentere både, hvad I kunne lide ved videoen, og selvfølgelig også, hvad I ikke kunne lide ved videoen. Husk også at følge os på Instagram, og husk at tjekke vores seneste video ud, og Our Crazy World, som jeg har sammen med min kæreste Lise i autoren og nede i beskrivelsen. Ha' en fortsat god dag alle sammen. Jeg vil med at gøre det der, så skræmmer du snart hen i en alle vores serier. Ej, det bliver jeg glad for min chat, der gør det. Jamen, det er godt, du er glad for. Jeg skal nok betale. Ja, har du ikke betalt for dem? Nå, ikke.